jeg så kørt ned. Kaja! Ja, tak. Kaja! Ja, tak! Skal jeg strippe for dig? Ja. Det var noget af et stripshow. Jeg er så nøgen nu. Ja. Det er bare sådan en total koma, okay? Vi skal bevise for, at jeg kan finde noget cykle. Der er en lort der, den spiser jeg. Hvordan skal jeg sige? I hvert fald proppe den ned i. Er du godt nok til sædet? Den her cykel virker ikke. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er stykker. Vi er nødt til at smide den ud. Nej, her. Så har du godt smag. Hold nu. Det er godt, du tager cyklen. Ja. Jeg er gift med en Ja, det vil jeg gerne. mand. Hvorfor løber hun? Hun er bare for menneske. Det er hundemand. Så løber hun op i skoven. Hej. Hej. Hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Hvad jeg laver? Ja. Jeg går en tur. Helt selv? Hvad? Er der ikke noget reb, jeg kan klatre op af mere? Nej. Der var engang en børnehave, de havde en hel masse deroppe. Så havde de lagt sådan en reb, som man kunne klatre op af der. Nej, det tror jeg ikke, der er mere. Så hvis I går op og kigger der, så er der sikkert en hel masse skæg ting, I kan se deroppe. Første træk, det er også meget spændende. Men hvis det er en lort, den spiser jeg. Øh. Ja. Der var lige noget, der gør. Hvis den her bil kommer herind, så begår jeg selvmord. Hvorfor går I bare væk fra mig? Ja, tak. Se, hvor lige mit ben knækkede dengang. Fuck, du er da også et skvatsmil. Ja, tak. Fuck, vi skal altså hjem og have chokoladekage. Ja. Det er det bedste, jeg ved. Det går ikke. Vi lader os min være i skoven og bo her. Det er vi nødt til. Chokoladekagen kan jeg fandme ikke vente. Er det der en bille? Ej, det var ulækkert. Ja tak, vi redder dig nu. Au! Den bliver ved. Den elsker mig. Ja. Det kan jeg egentlig også godt forstå. Ja. Du kan ikke cykle op her, Smil. Det kan du ikke. Tag den bagfra, Smil. Wow! Kan de have lyst til at fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Karoline. Hedder du kun Karoline? Emilie Kirkegaard Terkelsen. Terkel. Terkel for knibe. I knibe. Ej, nej. Hvad den hedder? Nu kommer toget. Det ser lidt frækt ud herfra. Siger det bare. Ej, nu kommer bussen igen. Helt herned. Helt hernede. Ej, jeg er altså ikke ved. Skal jeg hjælpe? Hvor satan, jeg ryger med! Tørne fucking hæk. Wow. Så fik Au, for se min bukser. du havde for lort. Du havde for lort. Sådan! Ja, tak. Hvad så hun? Får lige gæst. Ja, goddag. Jeg hedder Søren. Søren. Peter Edderkop
Kravlede op ad mor. Okay, så stopper vi. Og ryger sådan noget, det bliver meget sendt hjem for. Og stoffer. Pæs! Nej, mit forbrug er, jeg dør, jeg slår ud, hvis jeg ikke får alle mine stoffer. Ej, jeg Heller vi låner den, og når vi kører, så lyder det sådan en Paris-hjul. Så kører vi sådan en med det bagefter. Nej, sådan her. Ja. Nej, jeg har tænkt mere på sådan her. så falder vi jo. Nej, men sådan her, så den hænger efter Så cyklen. får jeg det lidt i røven. Nej, den skal hænge på at slippe den. Jeg får den ikke i røven. Nej, men vi sidder sådan Det er mit horn. Bare gør sådan. Nå, nu døde den. Ja tak, kom så piger. Ej! Ja tak. Der havde vi lige et mindre styr. Det kan jeg heller ikke. Så jeg kan ikke. Okay. Au, for satan min røv. Så cyklede dog. Nej, det er jeg, der vælger den. Ja tak, kom så. Og nu skal I fandme ikke stoppe. Jeg får mine fingre op i siden. Hvad for noget? Er I klar til at stoppe den? Nej, hun kan ikke styre den. Nej, så stopper filmen. I skal ikke køre igennem der, det er fucking farligt. Har du det hårdt? Jeg tror, min mor regner med, at jeg er her, fordi hun er ikke svaret. Har du det hårdt? Ja. Hold da, smil ind i skurt. Det tager 1 sekund. Eller 3. Hold det der. Hvad fuck har sagt, jeg skal have et blad med hjem? Det er fordi, jeg tabte den ned i skovbunden. Så kan bare have et blad med hjem. Altså, vågner bare, det var det, Kitty sagde. Så gør vi sådan her. Du er alt meget på. Særligt, hvis du bliver vold. Her, Kitty. Lige et øjeblik her engang. Kitty, nu vælger det hele. Nej. Ja. Hvor er det her, den her fri, ja tak. Ja, så kører vi den anden del. Woohoo, vi er dygtige. Se. Skal jeg nu skal lukkes ind.